Til højre. Fuglegruppen er på arbejde igen. Der er hul her. De ihærdige mænd har lavet fuglekasser i over et år nu. Så mange, at de ikke har tal på dem. Det kan jeg ikke svare på. I dag skal de ud på inspektion. Men først skal de lige sætte 5 fuglekasser op i Østerskoven i Hobro. Blandt andet kasser til vinanden. Det er lidt af et eksperiment, for der er ikke ynglende vinander i det her område her. Men vi håber jo, med alle de her forandringer, der er med klimaet, så kunne det godt være, at den flyttede mere vestpå og også kom her. En ting er at lave kasser, men noget helt andet er, kommer der noget frugt ud af det store arbejde. Vi har styr på det. Dagens store øjeblik var, da gruppen skulle tjekke et par fuglekasser i arten. Yes, apparat. Optager. På en ny indkøbt teleskopstang blev der sat et lille kamera. Og du kører? Kører. Det kunne de så stikke ind i fuglekasserne for at se, om der var nogen, der var flyttet ind. Vi er inde. Prøv at dreje lidt rundt. Sådan. Langsomt. Nej. Lidt til højre den anden vej. Ja. Lidt mere. Ja. Stop. Der var ikke noget som helst. Nej, der var... Ikke engang en fjer. Hør uglen derovre. I den første kasse var der ingen gevinst. Nej, men det er fordi det her hul er så ingenting. Men altså, tårnfærken er først lige begyndt, så det havde jeg måske ikke forventet. Og den anden kasse er lige sat op, så algeren skal lige have øje på den. Der skal nok komme gevinst lige om et øjeblik. De gik så videre til næste kasse, og der skete der noget. Der kommer den. Der var den. Nej. Vi glemte at kigge. Vi kigger efter uglen jo. Ind med den igen, hvis ikke du havde den. Hvad er derinde? Nå. Jamen, så skal du dreje lidt til højre. Det er 2 mus, der ligger der med ryggen mod hinanden, og der ligger en tredje mus. Så længere ind i kassen. Kan du komme længere ind i kassen? Der kommer en unge, tror jeg. Lidt længere. Samme vej. Længere ind. Ja, der ligger det æg. Mere, hvis du kan den der. Der ligger 1, 2, 3. Stop. Nu kan vi se ungerne. 4. Ja. 5. 1, 2, 3, 4, ja, 5. Højere op. Ja, nu. 6. Super. 6. 6, hvad? Er det en mus? Det er en mus, ja. Men 1, er 2, 2 3, er der i hvert fald 3, 4, 4, i hvert fald 4. Er det ikke 2? Nej, der er en der. 1, 2, 3, 4. Ja. 4 unger. Og de bevæger sig. Så vi må hellere komme væk. Den stakkels ule må ind og varme dem igen. Stor succes. Jamen, der har jo bare mindst fire uleunger i kassen, så det er jo lækkert. Hvor begejstret er du? Jamen, juhu! Fuglegruppen har tidligere været ude og tjekke flere af de kasser, de har sat op, og i nogle af dem var der gevinst. I de kasser, vi har nået at se, det er cirka, så vidt jeg husker, noget med 16-17 kasser nu. Og der har der været unger eller æg i hvert fald de 11 af dem. Så det er jo indtil videre en meget stor succes. Men det forventer vi ikke i alle kasser. Altså, men indtil videre er det fantastisk mange. Mange flere, end vi har drømt om. Vi har troet, der i år ville være 2-3 stykker. Jamen, når man ser de der æg og unger der, så bliver man jo ret begejstret. Især første gang, vi så det. Det var helt vildt, ikke? Fordi vi blev så overrasket over det, simpelthen. Så det var helt vildt. Var I oppe og hoppe og danse? Ja. Og vi fik også en lille en hos samme kassen hang hos. Han gav en lille en bagefter. Så jo, det var rigtig hyggeligt. Vi vil da stadig hænge nogle kasser op. Det bliver nok mindre og mindre selvfølgelig, for vi er jo ved at have dækket områderne. Men altså, der er stadig nogle steder, hvor der bør komme nogle kasser op. Og jeg har også flere på en liste, som vi skal ud til, både i år og så til næste år.